Fra Zagreb, hvor jeg landede med flyveren fra Danmark, og her til første destination er der kun små 2 timers kørsel. Kroatien og dermed Kvarners mest kendte nationalpark hedder Plitvice og består af 16 søer, der fordeler sig over 300 kvadratkilometer. Parken kan ikke beskrives. Den skal simpelthen opleves, og du skal sætte god tid af til det, for det dækker et stort område, og det tager tid at komme rundt, både til fods, med tog og de små både. Plitvicesøerne kom på UNESCO's verdensarvliste allerede tilbage i 1979. Og i alle de mellemliggende år er der blevet udviklet i hele området, så det i dag fremstår særdeles fremkommeligt og dermed en oplevelse for stort set alle. I busser bliver du transporteret ud til de højst beliggende søer, og derfra kan du så gå og sejle tilbage til de nederste søer. Det er en tur på ca. 8 km, men højdeforskellen mellem den øverste og den nederste sø er kun 133 meter. Det er dog antallet af vandfald, der imponerer allermest, for der er vandfald overalt, og du ser dem enten fra bredden eller når du passerer de mange gangbroer, der er over søerne. Der er ikke noget at sige til, at Plitvice besøges af over 1,2 millioner turister hvert år. Stå tidligt op og glæd dig til en uforglemmelig oplevelse. Det her det er noget af det smukkeste, jeg nogensinde har set. Og jeg vil sige, at alle de billeder, du finder på nettet og i rejseguides rundt omkring, altså det kan overhovedet ikke beskrive, hvor flot der er herude. Det er virkelig, virkelig en attraktion, som kroaterne de kan være meget, meget stolte af. Og det her det er jo slet ikke noget af det, man forbinder med Kroatien, fordi når man ser billeder fra Kroatien, så er det som regel ude fra kysten af med badedestinationerne. Men det her det er en rigtig god oplevelse. Tag et par gode sko på og sæt en hel dag af til at gå rundt herude, for det er virkelig, virkelig flot. Der er 2 parkeringspladser, hvor du kan stille bilen. Derfra er det ud på gåben, så husk gode sko. Flere steder er der små traktørsteder, hvor du kan både få mad og drikke. Stedet er ikke velegnet til klapvogne eller andre køretøjer med hjul. Helt små børn anbefales at tages med i en bærestol. Området er fyldt med overnatningssteder, og det kan anbefales at bestille i god tid, for det er et populært område at holde ferie i. Campingpladserne, som herved Camp Turist ca. 10 km fra søerne, er et godt sted at slå sig ned. En hyggelig plads med både plads til campingvogne, autocamper, og så er der lejligheder, du kan leje. Campingpladsen, der er helt fra 1968, har alle faciliteter og en fin lille restaurant. En udmærket base for oplevelser i denne del af Kvarner, og en dag er slet ikke nok. Så skal jeg simpelthen videre til et helt nyt område, men jeg har lige fundet ud af her, da jeg tjekkede ud op i receptionen, at jeg har begået nøjagtigt den samme fejl, som rigtig mange begår, når de kommer til det her område. Jeg har sat alt for lidt tid af, for der er altså meget mere at se herude end søerne, men det bliver næste gang. Nu skal jeg ud til kysten.